Gib den Gas, Pia. Den haben wir jetzt schon ein paar Minis. Kann der? Vi nubber lige en tur på legepladsen. Godt nok ikke i det gode vejr, men altså, det er et godt selskab. Så nu er vi taget på legepladsen for at hygge og lege. Ja, det gjorde vi det nærmest. Er det dejligt at være deroppe og lege? Hvad leger I? Det var da en god idé. Er der krokodillevand dernede? Ej, for Sørensen da. Hjælper I så hinanden? Ej, det må du da ikke. Er det bare noget i lejre? Ja. Åh, det er godt. Så har Zoe gemt hemmeligheder, hun fandt det der. Nu har hun gemt det i det her sjove træ her. Det ser smart ud, Zoe. Hey, hvad er det, vi får? Is. Er det en god is? Ja. Jeg elsker denne her is. Små. Den har jeg købt for noget tid, så den går i fryseren. Den kan jeg godt lide. Hvad hedder den? Ja, det kan jeg ikke rigtig udtale. Vianetta. Det er ikke sådan et italiensk navn. Kan du lide den? Ja, men det ligner en lavkage. Ja, det kunne det godt ligne lidt. Med mønster der i siden, ikke? Ja. Men er den god? Ja. Godt. Det er god. Er den god? Ja. Det var godt. Der er mig her og her. Hvor er god. Kan du også godt lide isen? Ja. Er den god? Smager den nedad eller opad? Op. Opad. Du skal også sige ned eller op. Smager den ned eller op? Op. Op. Lækkert. Så skal vi i bad bagefter. Ja. Op. Ja, jeg skal også spise. Okay. Op. Jeg synes, den smager mega opad. Og mere op. Mm. Nå, hvor må jeg se min puls. Men ja, nu skal vi til is. Ja, du kan godt lide den her nedad. Nej, jeg kan godt lide den her opad. Jeg elsker den her is. Nej. Oh, nu skal vi se. Og så skal vi se og sove. Ja, hvorfor ikke? Hjemmelavet ballon badminton. Giv den gas, Pia. Den rammer altid på min is. Kan det? Ballongerne er fra MGP-festen, er det ikke rigtigt? Hvorfor? Ja, men lejre, det her, det bolde. Ja. Man skal skynde sig. Man skal skynde sig. Hvad er det, du går i, Zoe? Der er rigtig muddersnask her, hva'? Ja, du elsker mudder. Nå, det har været frostvejr i nat, faktisk rigtig, rigtig meget. Men til gengæld, prøv at se, hvor smuk solen skinner. Så vi lige ud her på engen. Sådan sen og lidt lang. Hvad er det, der siger sådan? Der er noget, der larmer, men jeg kan ikke høre det.
Se det. Det er en helikopter, eller sådan måske. Men, jeg ved ikke, hvad der er. Men i hvert fald, så er vi lige gået på sådan en god lang tur her. Smattet smør, der er smattet. Der er godt videre her. Mor skal være støvlerne, men til gengæld er det hyggeligt. Ikke også? Og så har vi aftalt snakket om, at vi skulle prøve at lave en forhindringsbane til popcorn i vores magnetlegetøj. Og så kan vi på en dør eller en trappe på et eller andet. Vi skal se. Vi skal prøve. Vi har jo det der magnet tiles. Det har vi prøvet. Vil vi prøve at gå hjem og prøve at lave en lille sej forhindringsbane til popcorn? Og så lover jeg tager Coco væk. Okay. Ja, for Coco kan godt lide popcorn, men popcorn hun bliver lidt bange, når Coco kommer for tæt på. Er det ikke rigtigt? Ja, så hun kommer helt op til mig. Ja, det duer ikke.